pointskrig til Tyskland og er dermed ikke til EM. Hvorfor går det, som det går i dag? Jamen, skal man slå tyskerne, så skal alle spille op til deres optimale. Og vi har svære betingelser i dag. Vi har 3 af stamspillerne, der er desværre ude med skader. Plus at jeg synes ikke rigtigt, at vi har den sidste energi, når det gælder de afgørende situationer. Men man må også sige, at tyskerne har nogle spillere, som gør rigtig, rigtig ondt på os i dag i store perioder. Især deres 2 kanter og deres 2 angriber. De er rigtig, rigtig dygtige. Du må jo starte med en helt ny angriber på top, men hun har faktisk nogle gode muligheder. Er der noget, du kan bruge for kampen i dag? Jamen helt sikkert. Jeg synes, der er masser, jeg kan bruge videre. Især som du selv nævner, Laura på toppen. Hun er kun 95, det vil sige, hun er stadig U16-spiller. Og men hun laver i sig uro blandt 4 tyskere. Og jeg er jo lige ved at udligne ved pausen. Altså med lidt held, så kunne hun godt stå 1-1 ved pause. Hvad gør du nu? Nu er